Det her er min første unboxing video, og jeg kan slet ikke vente med at pakke den her op og komme i gang med at bruge den. Jeg har fået en pakke i dag, som jeg har bestilt, som står her. En Apple Time Capsule 2 TB. Nu har jeg fået en god kop kaffe, og så må vi se, hvad der er i kassen. Tusind tak, fordi du kigger med. Time Capsule og den tilhørende AirPod Extreme er et produkt, som blev præsenteret på WWDC i 2013. Og det er første gang, de er blevet markant redesignet siden de første versioner af dem, som udkom allerede i 2007. Lige nu bruger jeg en AirPod Extreme fra 2011, den flade model her, og sådan har de sådan set ud lige siden 2007 næsten. De er blevet lidt mere, de er blevet mere ens, de er blevet hvide alle sammen, i forhold til de andre, som var lidt transparente i toppen. Men jeg kan sådan set godt lide det hvide design her, det synes jeg er rigtig flot. Men nu er det ikke det, vi skal snakke om. Problemet med den her er, at den på det seneste er blevet lidt ustabil. Og det er jo også ved at være 4-5 år siden den udkom, og der kommer hele tiden nye teknologier til, og det kan den selvfølgelig ikke udnytte mere. For eksempel så har den nye her, den har en opdateret Wi-Fi 802.11 AC standarden, i modsætning til den gamle, som kun har 802.11n standarden. Og forskellen med det er så, at den nye her i praktisk brug kan nå hastighed, der er 3 gange så hurtigt i hvert fald. Ydermere så de nye her kan lave det, der hedder beamforming, hvilket har det formål, at den på en eller anden måde tilretter det trådløse signal til din enheders lokation i hjemmet for eksempel, og det gør, at de får maksimal ydelse hver især, og også rigtig god rækkevidde. I modsætning til den gamle model, så har den ikke det, og det betyder, at den egentlig bare sender det hele ud i en ring omkring sig. Og det er selvfølgelig også meget fint. Problemet er bare, at der går en masse signal til spild, kan man sige, fordi den bruger en masse energi på at sende signal ud et sted, hvor der ikke er nogen enheder, der kan modtage det. Så på den måde, så er det lidt af en opgradering, den her. Time Capsule, det er jo Apples svar på en utrolig let backup-løsning, samtidig med at det også er en router, en switch og en trådløs access point. Time Capsule, det er jo koblet op til Time Machine, som de havde før de lavede den her, som brugte en harddiske, og som var deres, og stadig er deres måde at lave backups på. Fordelen ved at have det i routeren, det er jo så, at man fra alle Mac-computere i hele hjemmet kan lave en backup til et fælles sted på den her nemlig. Der sidder en harddisk inde i på 2 TB, og den bruger man så alle sammen, så man har sin backup til et fælles sted, i stedet for at man skal rundt og rode med harddiske og CD, DVD-drev er der også nogen, der brænder ned på, og sådan nogle ting. Så det er altså en noget lettere løsning. Men Time Machine, for dem der ikke kender det, så er det er noget, som første gang du sætter det op, der laver en komplet backup af hele systemet. Og efterhånden som den så har gjort det, så tager den backup hver time af de ændringer du nu har lavet. Og det gør den simpelthen indtil du siger stop, kan man sige. Og det gør man selvfølgelig ikke. Så den kører bare og sørger for, at dine ting altid at der er taget backup af dem. Og det er rigtig smart, fordi så skal man sætte sit backup op, og når man har gjort det, så skal man ikke tænke på det mere, så kører det bare. Og det er jo det, Apple er rigtig gode til, for det meste. Men nu skal vi ikke snakke mere om alt det her tekniske, vi skal have pakket den her ud, så lad os se at få gjort det. Vi skal have pakket den op, og jeg ved af erfaring af de her router, når de kommer, så er de stort set køreklar. Der skal sættes noget strøm i, der skal laves noget lynhurtig opsætning, og det er utroligt let, og så kører det bare. Som sagt, så sidder der inde i en harddisk, faktisk på lodret, hvilket er derfor, den er så høj i forhold til den gamle. Man kan jo ligesom, det kan vi lige gøre bagefter også, men pakken alene siger jo noget om, at den har en vis højde i forhold til den gamle model her.
Og det er på grund af harddisken sidder lodret. Selv kan man så undre sig over, hvorfor den gør det, men det har også den effekt, at det får, eller det har Apple selvfølgelig gjort med vilje, men det får dem til at få en høj, de har en høj router, og på den måde kan de placere antennerne op i toppen, det er de nemlig. Og på den måde der får de endnu bedre signal rundt i hjemmet. For eksempel hvis nu den her den gamle står på et bord eller en reol, så kan det godt blokere signalet lidt, fordi den er så tæt på noget fysisk, hvorimod den her, den har meget mere frit rum, også fordi den skal lave det her beamform. Men nu skal vi se at pakke den her op, og jeg har en dejlig global kniv til det. Så er vi lige med at finde ud af, hvor det skal foregå henne. Det ser ud til det i bunden, det foregår. Hvis der er nogen, der allerede har en Type Capsule, det er faktisk første gang, jeg prøver sådan en her overhovedet. Jeg har altid kørt med bare harddiske. Men hvis der er nogen af jer, som har en i forvejen og kan anbefale den, eller bare fortælle, hvad I mener, så må jeg meget gerne gøre det i kommentarfeltet nedenunder. Jeg vil rigtig gerne høre jeres erfaringer med det her produkt. Om det virker så godt og let som det er, især med flere computere hjemme. Nu må vi se. Så har vi lige alt det her plastik væk, som Apple altid nyder at putte deres ting i. Så kommer det jo ellers i sådan en meget almindelig hvid kasse, som det som regel gør, når det er fra Apple. Jeg ved ikke, hvorfor de lige har hvid, men det er en meget ren farve, det er nok derfor. Der er lige en tegning af den på bagsiden, kan man se, og så kan man se, at der er forskellige stik. Så står der oppe i toppen, hvad de kan. Det er jo selvfølgelig bare, når man ser dem i butikkerne og så videre, så kan man hurtigt se, hvad det gør. Men lad os prøve at åbne. Man tager simpelthen låget op her. Ups. Så det herover. Så er der straks en duft af plastik direkte fra fabrikken her. Jeg er faktisk overrasket over, hvor tung den egentlig er, men det er selvfølgelig på grund af harddisken. Så er det selve routeren, man kan se her. Vi lige vente om, så I får forsiden. Og hvis man tager den i forhold til den gamle model, så er der jo altså en vis forskel. Både i højden, men også i arealet, altså overfladen. Den er i hvert fald, jeg ved ikke, i hvert fald halvt så stor. Eller halvt så stor. Udover den, så er der en lille æske her med lidt forskelligt. Der ligger et strømkabel, ganske almindeligt. Så ligger der en bunke papir her. Det kan måske lige pakke op her. Der ligger en setup guide. Og så ligger der lidt forskellige garanti og brugs ting. Ellers så er det bare setup guide på forskellige sprog. Der er ikke nogen på dansk, kan jeg se. Den beskriver formentlig, hvor simpelt det er at sætte op, kan jeg se. Ja. Og hvis man har prøvet at sætte noget op på Apple, så ved man også, at den får man ikke brug for. Men så er der jo egentlig ikke så meget andet at sige. Eller der er ikke så meget andet i kassen i hvert fald. Der er lidt plastik rundt om den her. Så den føles helt ny. Og det er virkelig noget, jeg ved ikke om man kan se refleksion, men det er virkelig noget shiny og skinnende plastik det her. Det er som de gamle. Utrolig lækker. Det er ikke en nem opgave. Ups. Så kom den ud, så kan jeg se, at der er en lille diode her foran, som lyser når den er tændt, og så er der selvfølgelig Apple logo oppe i toppen. Der bagpå, der har vi de her porte. Der er en strømport, der er en internetport til Ethernet. Så er der en USB-port
fordi man kan tilslutte en ekstra harddisk og bruge den som netværks harddisk. Og så fungerer den også med switch, så der er 3 gigabit porte i også. Nede i bunden, der sidder en... Den bliver hurtigt fedt til. Der sidder igen noget plastik her. Så vi hurtigt fjerne. Og så sidder der er faktisk kølerum, fordi der sidder en blæser inde i os. Det er sådan set en meget kraftfuld router, så den trænger sig lidt køling. Især fordi der også sidder en harddisk i. De kan godt blive nå en rimelig temperatur, hvis ikke de får lidt køling. Men ellers er der ikke noget at sige. Der er ikke mere i kassen. Og det var så en unboxing af Time Capsule 2 TB. Nu vil jeg sætte den her til og bruge den ind til weekenden, hvor jeg går på sommerferie. Og så regner jeg med, at der kommer en reel anmeldelse til august. Og grunden til, at det tager lidt tid, og vi ikke bare gør det med det samme, det er, at vi gerne vil prøve tingene af i nogle uger mindst, så vi virkelig får produkter i fingrene, som man siger. Fordi det giver ikke mening at anmelde eller endda anbefale noget, som vi ikke rigtig har prøvet mere end måske få dage. Og det synes jeg ligesom ikke, man kan være bekendt at give, kan man så må sige, falske anmeldelser på den måde. Men ellers er der ikke så meget mere at sige. Jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I gider at kigge med. Vi kan jo kun lave det her, så længe I bliver ved med at følge med og se de ting, vi laver. Så det er jo også med til at motivere mig. Og det er rigtig dejligt at vide, at folk får gavn af glæde af det, man laver. Husk så, at I kan følge os på appleexpert.dk. Det er bare et ord, Apple Expert. I kan også følge os på Facebook, på Twitter og her på YouTube, også med under navnet Apple Expert. Tusind tak, fordi I kiggede med. Tak for den gang.